Sådan der. Vi skal skabe en ny verden. Ja, hvad der? Vi pauser 5 minutter her, indtil vi er en... Hvad fanden skal den hedde? Den kan hedde... Let's play. Den har let's play. Godt nok. Så skal vi lige se, hvad vi kan opbygge. Ja, men jeg glæder mig fandme. Det er min allerførste let's play, og det er bare mail single. Ja, okay, det her det pauser vi lige. Så holder vi sgu lige en pause her bare. Okay, se mig. Slime. Ej, bare ikke en snurl. Det er så kedeligt. Hvor er det lækker. Sådan der. Sådan. Nu er vi godt i gang med at hugge noget træ. Så skal jeg opbygge et hus. Vi skal fandme have nogle senge. Jeg mener, der er mange får i sneverdenen. Mange har med hvide får. Håber vi kan finde den væk fra sneverdenen. Hugge træ. Sådan der. Wow. Nej, I må lige undskylde det lækker. Det kan sgu ikke blive helt godt. Det går nok. Hvad står den på? Skal jeg lige ind og kigge. Det står på normal. Sådan der. Så lægger det bare i helvede, mand. Ja, jeg synes, jeg kan mærke, at det er en god let's play. Der er jo for. Så skal vi lige bygge en crafting table. Sådan. Jeg skal bare lige bygge sådan noget. Jeg vil bare bygge 4 svære egentlig. Jeg vil bygge bare 2. Jeg skal lige bygge sådan en pickaxe. Lad være. Dumme. Små, hvad fanden i helvede skal du stå og provokere mig der? Jeg ser, altså der er mange, der har set mine YouTube-videoer. Og det er jeg rigtig taknemmelig for, at en af mine venner, der hedder DJ Drage, han har skrevet en god kommentar til mig. Og det jeg er rigtig glad for det. At I så holder øje på mine YouTube-videoer. Der må i hvert fald mindst være en, der holder øje. Og det er jo totalt lykkeligt for jeg har kun haft den her YouTube-kanal her i en dag cirka. 2 dage. Nej, ikke lige 2 dage. Jeg har ikke haft tid til at uploade ret mange videoer, men der kunne man være flere videoer for mig af. Og nu undrer jeg mig kraften, hvor fanden det får du af? Hallo? Skal man kigge det ned ad træet, eller hvad? Nu skal det ikke sjovt. 2 stykker uld. Derfor. Nej, det er ikke det for. Okay, der vil jeg ikke noget. Holy crap, man. Det ser jo hyggeligt ud. Okay, vi skal have en prøve, mand. Du går ned. Gå ned. Gå ned i hullet. Sådan. Nu er vi nok til en seng. Så. Vi skal finde et sted at bo, for det bliver snart nat, tror jeg. Jeg er ikke helt så lykkelig over, det ikke lækker. Det er lækker. Det er det, jeg kender. Ikke så meget. Så det kunne jeg godt. Bambus. Det bliver en god let's play, det her. Jeg kan mærke det. Det er en super let's play. Det bliver det i hvert fald. Jeg synes, vi både skal prøve at sejle derover. Ej, det gider jeg sgu ikke til. Whee! Bare en totalt ultimate løb. Hallo, der er ikke en rose her. Sådan der. Rødt uld, yeah. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg gjorde det, men shit, jeg er snottet. Nå. Wow, sådan. Ja,
hvor skal vi bo henne egentlig? Jeg synes, vi skal bo inde i bjerget. Inde i bjerget. Vi skal bo inde i det bjerg der. Jeg synes, ja, vi bor inde i bjerget. Hvor skal jeg tale lavt? Men vi bor inde i bjerget. Her. Og bor vi inde i bjerget. Grav slet her. Grav. Hurtigt, før det bliver mørkt. Før det bliver mørkt. Det burde sikkert være her. Udvider vi det. Før det bliver mørkt. Det må ikke nå blive mørkt endnu. Ej, come on. Speed graver vi lidt lort her. Jeg kan sgu lige stå med crafting table. Jeg vil hellere have en seng end en dør. Men det var sådan... Ja. Hold da. Du kan sove om natten. Ja, jeg er sgu da ligeglad. Jeg vil sgu da heller ikke sove. Jeg vil være op hele natten. Shit, jeg er snarlet. Det må jeg sgu lige undskylde. Find jer i det, eller hvad med sine videoer. Så... Ja. Jeg håber, I vil finde jer i det. Det går snart over. Tro mig. Så skal vi bare have en dør. Og har I hørt det nyeste? De zombier der, de kan banke på døren, har jeg hørt. Eller har jeg prøvet. Det er helt uhyggeligt. Det bare står der, bang, vi vil ind, Christian. Bare sådan nogle zombier. Det er pisse uhyggeligt. Det må de ikke. Hvor fanden er mit tag henne? Hvorfor fanden har jeg ikke noget tag? Jeg har ikke noget tag. Hvad fanden står sgu et træ, der skal bare kigge op, man. Okay, helt klog er jeg ikke. Hvad fanden skal det? Så vi kan begynde at mine. Jeg synes, vi skal begynde at mine det her. Allerede fundet gravel. Det er en god start. Ikke gravel, det er irriterende. Jeg hader gravel. For jeg har ikke nogen fakler, mand. Jeg skulle lige have et ordentligt. Hvis spawner monster, han også bliver sur. 10 stykker. Jeg skal op herfra. Okay. Jeg skal bare bygge en ovn. Og så skal vi... Ja. Min let's play, det var cirka et par minutter, fordi jeg vil have sådan... I den her let's play her, så vil jeg have, at det bare sådan, jeg ved... hvad fanden skal man kalde det? Sådan, pas. Sådan... En gang, for eksempel... En video, det er en nat. Ja, sådan der. Sådan en video er en nat. Så vil jeg gerne have det. Kom. Ja, sådan der. Fedt der. Så bliver vi lige nogle fakler. Ej, jeg glæder mig seriøst til DJ Drage, han står op. For han sover. Sådan der. Fakkel. Fakkel. Så vi graver videre. Det er vores fantastiske, super seje mine. Nej, ikke Lykke, mand. Han skriver til mig på Skype. Du er sikker. Jeg gider ikke svare. Ikke når det er YouTube. Så har vi set, at jeg kan stå nok til en lille tid. Lad os gå. Op af mine. Op. Er det ikke ved at blive nat, eller hvad? Jeg har ikke noget, jeg kan lave egentlig. Jo, vi skal sgu ud og plante bambus der egentlig. Ja, vi går ud og plante bambus. Ej, jeg er så fast.
Jeg skal også filme ind på Tagros server på et tidspunkt. Han ved ikke, at vi filmer ind på hans server. Og det har virkelig været svært at lave de her videoer her. Virkelig. Så jeg håber ikke, vi kunne lide dem, eller bliver sur på mig selv. Altså, hvis I ikke kan lide min video, så laver jeg ikke videoer. For så er ikke noget ved det. Hvis jeg rigtig godt kan lide mine videoer, så laver jeg flere til jer. Og så kan det være, at jeg kommer op på 7 videoer om ugen måske. Nu kan jeg ikke finde hjem igen. Ja, jeg fandt jeg hjem. Nu kan jeg ikke finde hjem igen. Det er ikke sådan pænt stærkt. Og bare roligt, jeg brugte mine items. Så. Endes nu. Aldrig. Fuck hænger den? Hvad fanden? Det er sgu da pænt nice. Ej, vi skal bygge en økse. Vi skal have en økse. Sådan der. Økse. Vi skal ud og hugge træ. Vi skal ud og hugge træ. Nej, nu er det virkelig nært. Vi kan lige hugge et træ. Så bliver det står her. Det tager vi lige lidt tid. Ej, hvad? Det er bare lige sådan de sidste på krigen, jeg ikke kan nå. Sådan der. Så godt ved at blive nat. Nu er penge gang indenfor. Hvor er hjem henne? Hvor er hjem henne? Ja, det var sikkert det, der var første episode, vi kan sove. Ja, vi sover. Det var det YouTube for lige den her gang egentlig. Så ja, vi ses YouTube. Hej.